Halløj venner, så har I mig tilbage. Jeg har lige haft det der afbræk. Jeg har faktisk ikke fået trænet i 3 dage. Jeg har ikke taget armbøjninger, jeg har ikke lavet planken. Men jeg har simpelthen lovligt undskyld. Jeg har haft mandinfluenzaen, og den hænger stadig lidt i halsen, hvilket så får mig til at lyde mere som mand. Det er jo egentlig rart nok. Jeg havde lovet, at vi skulle prøve en plank og se, hvor lang tid vi kan tage max. Så det tænker jeg, det prøver vi nu. Og så det også bliver bedre hen sidst i forløbet. Og mens jeg tager planken, så får jeg lige en rigtig... Jeg har verdens sødeste svigermor. Og nu skal I lige høre en sød lille historie hende. Som jeg lige var ude for her, mens vi var oppe i sommerhuset. Lad os se her nu. Vi går i gang her, den siger 18:25. Ja, men jeg fortæller min svigermor om, hvor godt det her træning her, det går. Og det kan hun sgu da glad for at høre. Og så fortæller hun så mig i samtalen, at hun faktisk også selv er begyndt at træne en del. Nå, og jeg spørger så pænt, som jeg nu kan, hvad er så det for en træning, du dyrker, svigermor? Og hun fortæller mig, at det er elastiktræning. Og jeg fanger det med det samme, og det gør min kone kigger på mig fra køkkenet. Men hun når ikke bremse mig, så jeg siger, nå, tager du elastiktræning? Ja, det gjorde hun. Det har hun gjort et stykke tid. Og hun var faktisk blevet så god, at hun lige var i gang med nu at gå fra en blå til en grøn elastik. Eller måske omvendt, jeg ved ikke om der er andre elastiktrænere, der følger med. Og ja, jeg synes det var fantastisk at sige, jamen, svigermor, hvor længe har du hævet i elastikken? Og så hun siger, det har hun faktisk gjort i et stykke tid. Så siger, det er da fantastisk, du er gået fra det ene til det andet, og det betyder bare virkelig, at du har givet en gas. Ja, det var hun også stolt af. Så siger jeg, hvad er der andre for? Har du prøvet at hive en lyserød elastik? En lyserød elastik? Nej, det har jeg ikke prøvet. Så siger jeg, kunne du tænke dig at prøve det? Så siger jeg, hvad mener du? Prøv at lukke øjnene. Og så fangede hun den sgu, min svigermor. Og så blev der ikke sagt mere om den elastiksag. Hvad var jeg sagde? 18:25. Jeg er på 1,5 minut nu. Og nu begynder det også at blive herinde så hårdt. Men nu giver vi den gas. Og se bare, vi kan nu. For så ved jeg ikke helt, hvor meget jeg tror på sådan noget elastiktræning. Jeg har selv en del erfaring. Jeg har nok gjort det i 30 år, uden det nødte en skid. Det var 2 minutter. Skal vi prøve at se, om vi kan ramme den på 2,5. Det var 2 minutter. 20. Jeg tror, vi sætter rekorden til 2 minutter og 30 sekunder. Det var da også meget godt, er det ikke det? Vi ses i morgen igen, eller hvornår det bliver. Ha' det godt.